Vi er i øjeblikket cirka 55 folk her på stedet, og nogle af dem det er nogle yngre gutter, som kommer fra måske en lille smule skæv opvækst og har brugt energien lidt forkert. Men det sætter vi en ære i at få lov til at kanalisere den energi på plads, og den kan vi virkelig få brugt positivt. Det har vi god erfaring med. Det, der får mig ud af sengen, det er simpelthen at komme op og møde dagens udfordringer, medarbejderne, kunder, der ringer ind, nye opgaver, der skal løses hver dag. Oprindeligt er jeg uddannet landmand, men ret tidligt i forløbet, der fandt jeg ud af, at det var mekanikken, jeg brændte mest for. Og det er jo så blevet til blandt andet et projekt, vi har her, der hedder Fru Møller, som er en traktortrækker, og som oprindeligt er født med 130 heste, og vel nu ligger omkring 500-600 heste. Da krisen den kom, der mærkede vi også lige opstarten på krisen. Vi nåede lige at mærke den, og så fik vi landet en aftale, hvor vi graver rør ned til fiber. Faktisk har vi øget antallet af medarbejdere fra 30 til pt. 55, og vi har nogle underentreprenører inde og køre for os også. Det her med at være en fighter, det er vel for, at man kan se udfordringerne, og derved skal prøve at finde løsningerne. Og jeg er jo sådan indrettet, så når jeg har sat noget i gang, og jeg kan se, at det ruller, så kigger jeg efter det næste.